Hello, we are here at the NCER International Webinar. We have today the honor to have with us Henrik Visbo, that all of you know him. He's a very well-known astrologer from Denmark. He's the NCER International Delegate. He has been studying astrology for 30 years, and since 12 years ago, he became a professional astrologer, a certified astrologer by the Faculty of Astrology Study in England. We are very happy to have you here, Henrik, and I know this time is a new topic. The topic in English is finding your element. So thank you very much, Henrik. Happy to be here. Thank you very much, Monica. Og så slår vi over i dansk. Velkommen til. Tak. Dejligt at se så mange. Der er faktisk en hel del flere. Vi venter, og det kan være, at de dukker op her i løbet af de næste par minutter her. Men imens vi venter på dem, så vil jeg gerne lige introducere mit emne her for i aften. Altså de 4 elementer. Grunden til, at jeg gerne vil tale om de 4 elementer, det er, at jeg de sidste par år har forsøgt, at skralde meget af det af, som vi som astrologer arbejder med. Fordi vi ved jo, jeg tror, at alle astrologer, jeg kender, og mig selv inklusiv, vi har en tendens til at lægge den ene teknik oven på den næste. Og vi virkelig, altså det ender med, at man faktisk meget nemt kan miste overblikket. Der er et væld af teknikker, der er et væld af forskellige planetoider og asteroider, og man kan nogle gange godt drukne i det. Så derfor har jeg forsøgt, også i den her præsentation, prøve at barbere ned til det allermest nødvendige. Og det er så identificeret som de 4 elementer. Men det er klart, at det er jo ikke nok til en horoskoptolkning, så det her er en slags eksperiment. Så udover at vi taler en hel del om elementer og hvad vi bruger dem til i det daglige, ikke bare som astrologer, men også som ikke-astrologer, så forsøger jeg så at tolke horoskoper næsten kun baseret på elementer. Jeg kan ikke helt holde mig til det, men man kan komme temmelig langt ved kun at kigge på elementfordelingen i et horoskop. Og det synes jeg selv er vældig spændende. Og vi kommer lidt vidt omkring faktisk, også inden vi når til den astrologiske del. Og det er fordi, når jeg laver præsentationer, så har jeg sådan en tendens til at komme ud af nogle tangenter, inde i nogle kaninhuller eller lignende, fordi så synes jeg, at jeg finder noget, der er vældig interessant. Og så begynder jeg at kigge lidt på det, og så har jeg svært ved at kassere det igen. Men der er faktisk en rød tråd igennem aftenen her, og den håber jeg da også, I kan se. Jeg bruger røde tråde, så kan jeg se, at der er nogen, der tegner på skærmen, men det er også okay. Jeg skal se, hvad jeg kan vise nu på et tidspunkt. Med hensyn til at gå ned i kaninhuller og gå ud i tangenter, så bruger jeg mig selv som det første eksempel faktisk med hensyn til elementer. Der vil man faktisk ret tydeligt kunne se, hvad der er på færre med hensyn til min person og mit horoskop. Inden vi kommer til alt det, så skal jeg lige introducere NCGR, National Council for Geocosmic Research. Og det er det der hedder en non-profit organisation. Jeg ved ikke, om vi kan viske det her ud. Jeg skal lige se, om jeg kan komme til at viske det ud her. Jeg ved ikke, om det er mig, der har fået gjort noget, Henrik. Jeg tror, det er Johan. Kan det passe? Jeg tror, at du kan viske det ud, hvis du finder sådan et viskelæder i den der funktion, du tegnede med der. Det kan du prøve at kigge på, mens jeg snakker lidt her. Der er sådan et viskelæder, hvor man går ind og fjerne det her. Og det kan være, at jeg selv kan finde på det her. Det kan være, at jeg selv kan gøre det. Det er bare at se. Sådan, jeg fjerner det her. Jeg har kun en fin viskelæder. Så ingen tegn på skærmen, det går ikke. Nej. Sådan. Godt. National Geocosmic Research Incorporated er en amerikansk non-profit organisation. Og den er beskæftiget med, som navnet antyder, research, altså forskning og undersøgelse inden for de emner, som vi beskæftiger os med her, nemlig astrologi. Jeg er NCGR's, det der hedder International Delegate for Danmark, og det indebærer blandt andet, at jeg en gang om året holder sådan et webinar som det her, og det bliver også næste år i oktober i øvrigt. Og
Det gør vi alle sammen. Der er sådan en delegate for hvert land. Altså der tror jeg, der er en 30, 20, 25, 30 forskellige delegates rundt omkring i verden, hvor vi holder til de her webinarer og forsøger at udbrede kendskabet til NCGR i vores respektive lande. Det koster $70 om året, når man er internationalt medlem, og for de penge får man en hel del. Man får for eksempel det hedder e-news her. De kommer hver anden uge, og der er altså en artikel eller to med, og så er der forskellige andre nyheder inden for den astrologiske verden. Man får den hedder Around the World, den kommer hver måned. Der gennemgår man de forskellige, det hedder chapters, det vil sige, hvis NCGR har en afdeling i et land, så hedder det et chapter. Vi har endnu ikke fået etableret den i Danmark, men der er ellers spredt ud over hele verden. Der er så forskellige opdateringer fra dem. Og så er der medlemsbrev eller memberletter her. Så kommer hver kvartal med lidt mere uddybende artikler. Så har man journalen, Geocosmic Journal, der kommer hvert år. Det er nogle meget længere artikler med specifikke emner. Og så endelig har vi så for nørderne det, der hedder Syzygy. Altså, det er også det, man kalder en konjunktion faktisk på astrologisk. Syzygy, den udkommer en gang hver andet år. Og der er det altså virkelig, der går man virkelig i dybden med nogle få udsøgte emner. Udover det, så tilbyder de også en astrologuddannelse, og de tilbyder også klækkelige rabatter på besøg på diverse kongresser osv. Og der kan jeg lige nævne, at det lige er blevet offentliggjort, at den 2. til den 9. september 2026, der løber United Astrology Conference af stablen i Chicago, altså UAC, som vi kalder den. Og der vil et medlemskab af NCGR også give en klækkelig rabat. Og jeg har da i hvert fald til hensigt sammen med min kone, Tina, og være til stede i Chicago i september 26. Der plejer at være omkring mellem 15 og 1800 astrologer, så det er en meget intens uge, når man samler så mange astrologer på et sted, det kan I nok forestille jer. Godt. Så meget med NCGR. Inden jeg nu går i gang med selve webinaret, så vil jeg lige sige, at hvis I har spørgsmål undervejs, så afbryder I mig bare. I kan række en virtuel hånd op, I kan tænde kameraet og række en gammeldags hånd op, I kan tænde mikrofonen og afbryde mig, det er helt i orden. I skal ikke sidde og brænde ind med spørgsmål eller uklarheder. Lad os bare få dem ud med det samme, så vi kan få ting afklaret. Fordi altså, sidder man bare og brænder ind med det er min erfaring. Så alle spørgsmål kan stilles med det samme. Der skal nok blive tid til allersidst også til nogle opsamlede spørgsmål, det er helt i orden. Men som sagt, bare afbryde mig, hvordan nu end kan finde ud af at gøre det. Når først jeg kommer i gang, kan det være lidt svært, men I kan bare være insisterende. Så skal jeg nok lade jer få taletid. Henrik, jeg har et spørgsmål allerede, faktisk. Det var godt nok hurtigt, da. Jeg fyr. Ja, godt. Jamen, sådan er jeg jo. Måske er det bare mig, men det jeg kan se, du deler på skærmen, det er fordi, jeg føler, at det kun er noget af det, jeg kan se. Er det kun mig, der har det sådan? For opløsningen, jeg kan se. Jeg lige høre fra jer andre, har I problemer med at se skærmen? Jeg kan godt se. Det er helt fint. Jeg kan godt se skærmen, men jeg kan kun se halvdelen af den der plakat for The Journal of Contemporary Mental. Nå, men det er fordi, altså, de nederste har jeg skåret af faktisk. Okay, nu kan vi lige prøve at tage det næste billede, Anna, så prøv at lægge mærke til, hvordan det ser ud. Hvad med den slide her? Ser du teksten nede i nederste venstre hjørne? Nej. Så er der noget galt med din Jeg har skærm. det samme problem. Hvad siger Claus Michael? Jeg siger, jeg har det samme problem. Det er da underligt. Hvad bruger I af computer? En almindelig PC. Ja, Windows. det gør jeg også. Er der andre, der har problemer? Fordi det er da første gang, jeg hører om det. Overhovedet ikke. Det ser fint ud herfra på en Mac. Okay. Jeg kan også se det. Altså, jeg får også et chat til, at folk siger, at de sagtens kan se det. Det er mærkeligt. Har det noget at gøre med, at man kun Jeg kan se tror- os jeg på den tror, ene jeg- side, og så billedet på den anden side af måden, man har delt billedet op på? Nej, ved I hvad, hvis man går op i view, op i højre hjørne, ikke? Hvis den står på standard, så kan man ikke se det nederste. Hvis man, Aha. hvis man Jeg vælger har fundet- side by side, speaker eller gallery, så kan man se det. Jeg har fundet løsningen her. Altså, når man går op i view, så skal man stille den på 50%. Hvis den står på 100% eller mere, så kan man kun se en del af billedet. Godt. Kan du prøve det andet Jeg også? kan se nu. Godt, Claus. Vi vil også vælge side by side speaker, så ser du speakeren, og så ser du hele skærmbilledet. Okay. Der er mange gode forslag. Det var Okay. ikke rigtig mig. Er du med, Anna?
Altså, jeg er med, men det hjælper ikke meget. Jeg har prøvet at vælge side-by-side speaker. Jeg kan ikke se et sted, hvor jeg kan se vælge procent. Der er en, der hedder View, hvor du kan gå lidt ned i størrelse. Jamen, jeg har ikke et sted, hvor jeg kan gå. Hvis jeg trykker view, kan jeg kun vælge standard side-by-side og sådan noget hide self-view og Okay. show meeting time og så full screen. Jeg har desværre ikke flere muligheder. Prøv at eksperimentere lidt med det, mens vi langsomt går i gang, for det der Ja, men jeg vil så prøve lige at logge ud og hoppe ind igen og se, om Prøv- det prøv nogle efter gange det. hjælper. Jeg har lige et andet problem. Ja. I starten af mødet havde jeg min video på. Nu er den slukket, da jeg så prøver at tænde den igen. Så siger den, at verden har slukket på videoen. Jeg kan ikke tænde mit billede. Okay. Så vi kan ikke se dit billede. Men Du det kan sagde også den også til starte mig, på da jeg video. prøvede at slå min video til. The host has stopped it. Det Nå, er det det er samme, fordi, det er okay. det samme her. Okay, Monica, if people would like to speak, would it be possible to have their cameras turned on? In general, we have them off, but you want to have them people. It would be great to have it on, especially when people are speaking. Okay. I will do that. Thank They you. will be able to do Thank it. you. Okay. Godt. Yeah, now it's ready. They can Thank do you. it. Okay. Vi prøver at køre videre. Jeg vil lige sige, at der er jo kommet en hel masse de bliver strengere håndhævede copyright-regler, altså ophavsrettigheder. Derfor er den her slide med, fordi hvis ikke andet er angivet, så er alle illustrationer og billeder fra det der public domain, eller fra Pixabay, hvor jeg har en konto, eller også et bogomslag, eller også noget, jeg selv har lavet. Og det er simpelthen for at beskytte os selv mod forskellige retstiltag fra ophavsrettighedshavere. Og så alle horoskoptegninger er fremstillet med det program, der hedder Astropilot, og det vender jeg tilbage til allersidst i præsentationen. Godt. Når vi taler om de 4 elementer, inden jeg rigtig kaster mig ud i det, så vil jeg godt kigge lidt på tallet 4 allerførst. Tallet 4 er i sig selv ret interessant. Det har mange betydninger. Der ligger meget historie i det, og der er også meget naturvidenskab i det. Tallet 4 har åbenbart en eller anden form for, jeg ved ikke, man skal kalde det magisk betydning, men der er i hvert fald, det er meget betydningsfuldt tal. Og kigger man på historie eller på religion, som jeg vil gøre lige nu, så er tallet 4 ret så markant. I Bibelen er der for eksempel det, der hedder 4 serafer. 4 himmelske væsener, som er nævnt i både Esajas bog og Enoks bog og i Åbenbaringsbogen. Der er også jævnligt omtalt Guds 4 ansigter. Løven, oksen, manden og ørnen i Ezekiels bog. Og så er der de 4 ærkeengle, som I ser her. Gabriel, Mikael, Rafael og Uriel. Faktisk var der 7 i virkeligheden, og 7 er også et virkelig godt astrologisk tal, jo. Men det er de her 4, man som regel taler om. Så Gabriel, som er Guds sendebud, ham der fortalte om Jesu fødsel. Mikael, som er retfærdighedens Gud, og Rafael, som er rejsens helbreder og beskytter, og Uriel, som var profetiens og visdommens engel. Så igen 4. 4 går igen meget ofte i Bibelen. Og så vi skal se om lidt også inden for naturvidenskaben. Men ordet elementer, vi kommer tilbage til tallet 4 lige om lidt. Ordet elementer indgår også i en af de mest, egentlig mest betydningsfulde bøger, der nogensinde er skrevet, i hvert fald for den vestlige verden, men faktisk også for hele verden. Fordi der er en bog, der hedder Euklids Elementer. Og det er en matematikbog. Og den er skrevet, eller ikke så meget skrevet, som den er samlet og kompileret omkring 300 før Kristus. Og den måde, den er skrevet på, den stringens, den er skrevet med, det blev ikke overgået, før vi kom ind i det 19. århundrede, altså i 1800-tallet. Og det blev betragtet som et must for lærte mennesker at læse den her bog indtil en gang midt i 1900-tallet, altså det 20. århundrede. Den holdt sig altså stor og stærk i 2.300 år, sådan cirka. Den her samling af tekster, som det formentlig er, omfatter formentlig også arbejdet af Pythagoras, som de fleste af os har hørt om. Så det hedder Euklids Elementer. Så ordet elementer indgår i rigtig mange ting, rigtig mange sammenhænge.
Hvis man skal over i den lidt lettere genre, så kender I, de fleste af jer formentlig, den her vending her, ikke? Elementært, min kære Watson. Det er sket nok, fordi det har han faktisk aldrig sagt, Sherlock Holmes. I hvert fald ikke i nogen af Conan Doyles romaner. Men det er bare noget, der bliver hængende, og vi ved alle sammen, hvad mener med det? Elementært, min kære Watson. Det er noget, der er elementært, det er noget, der ligger, altså det er selvindlysende, det ligger til grund for det, jeg nu har tænkt mig at fortælle dig. Dermed ligger man det elementære elementer. Det er simpelthen grundlaget for verden i virkeligheden, ikke? Og det er det, vi kommer fra med Euklids elementer, ikke? Det går også igen i en betegnelse, som man bruger på engelsk, elementary school. Elementær skole, altså en folkeskole, altså en forberedende skole, en grundskole. Det er en elementary school på engelsk. Alt sammen elementer. Hvis vi drejer vores opmærksomhed lidt hen i den retning, som vi gerne vil som astrologer, så taler man også om elementer på en måde, som næsten er astrologisk blandt ganske almindelige mennesker. Og en herre ved navn Ken Robinson, han udgav faktisk en bog for snart mange år siden, der hedder Finding Your Element. Og han var bestemt ikke astrolog, Ken Robinson. Og det blev en bestseller. Og Finding Your Element, finde sit rette element på dansk, det ved alle og enhver, hvad det betyder. Og det er klart, at som astrolog, der spidser man jo ører, ikke? Fordi når folk siger, du skal bare finde dit element, så tænker vi, ja, det ved vi faktisk godt, hvad det betyder. Men det er ikke helt sikkert, at de mennesker, der siger det, de har samme opfattelse af, hvad det egentlig betyder. De har måske nok samme opfattelse, hvad skal man sige, af, at det er noget at gøre med, at man finder den rette hylde, og man finder det, man er bedst til, og det, man føler sig bedst tilpas. Og det er jo det, vi rent faktisk også gør i et horoskop, ved at kigge på blandt andet elementerne. Ken Robinson kommer vi tilbage til om lidt faktisk. Han var en meget interessant person. Han kom fra arbejderklassen i England, og han blev meget syg som barn af polio. Og det gjorde, at han haltede svært hele livet og gik med sådan nogle sko med enormt høje såler på den ene fod. Der findes en lang række videoer med på YouTube, og dem kan jeg varmt anbefale. Han er en meget inspirerende herre at høre på. Han endte med, fra sin arbejderklasse baggrund, endte han som professor i kunstuddannelse, og blev da professor emeritus efter forladt universitet i Warwick, og senere kommer til at arbejde for Paul Getty-fonden i USA. Men der, hvor hans virkelige aftryk kom til at stå, det var inden for uddannelse. Og det vender jeg tilbage til lige om lidt. Det har nemlig også noget at gøre med at finde sit element. Og så havde han et meget godt citat herfra. Han sagde, vær ikke ked af at blive gammel, det er et privilegium forbeholdt de færreste. Han blev faktisk ikke selv særlig gammel. Efter sigende har han lånt det der citat af Mark Twain, og han er også god på mange citater, og jeg tror ikke, det var den selv faldt på her. Men han er en interessant person, også i vores sammenhæng. Hvis vi ser på de elementer, som vi taler om som astrologer, hvor kommer de så egentlig fra? Men ikke bare som astrologer, men også de klassiske elementer, fordi altså alle ved jo, så nogenlunde, at der findes 4 elementer, der hedder ild, jord, luft og vand. Det har de fleste mennesker hørt om, men hvor kommer de egentlig fra? Ja, de kommer som så meget andet, eller i hvert fald bliver formuleret som så meget andet i oldtidens Grækenland. Og den herre, der normalt anses for at være ophavsmand, det er ham her til venstre, Empedokles, som levede fra omkring 494 før Kristus til 434 før Kristus. Vi er altså langt tilbage, omkring 500 før Kristi fødsel. Han formulerede de her 4 elementer, ild, jord, luft og vand. Han sagde, at de her 4 elementer, det består alting af. Alt er opbygget af de her 4 elementer i forskellige blandingsformer. Der kom så senere en anden meget kendt herre til, nemlig Aristoteles, som fik en voldsom betydning, også i flere tusind år. Han sagde, okay, det er rigtigt med de 4 elementer, men der mangler noget. Der mangler noget, der sådan kan holde sammen på det hele, noget, der sådan er mere ophøjet, det man kan kalde et himmelsk element. Derfor fandt han på at tillægge et element, han kaldte for æter. Og selvom vi kun opererer med 4 elementer i vores astrologi, så ser man faktisk det 5. element
i andre former for astrologi, og vi ser det også der, hvor nu har jeg kommet på den første tangent, nemlig. Nu skal vi ud af en tangent, fordi det synes jeg er evigt sjovt jo. Vi skal ud af en tangent nu, fordi de her 4 elementer, afbildet her, ild, jord, luft og vand. Dem har jeg prøvet at spekulere lidt over og sige, der er også noget, der hedder de 4 naturkræfter. Og jeg er på tyndt videnskabelig is, ikke? Men okay, lad os bare prøve. Ikke? Der er også 4 såkaldte grundlæggende naturkræfter. Og de hedder henholdsvis tyngdekraften, de hedder elektromagnetismen, det er den stærke kernekraft, og det er den svage kernekraft. Det er de 4 grundlæggende naturkræfter. Og det er til almindelig orientering de 4 kræfter, fysikere stadigvæk forsøger at forene i en samlet teori. Og det går ikke så godt. De kan ikke få især tyngdekraften her til at passe ind. Der vil ikke passe ind i hverken relativitetsteori, eller når man taler om kvantemekanik, eller kvantefysik. De kan ikke få den ind. Men de arbejder stadigvæk på det. Vores egen Holger Bech Nielsen arbejder stærkt på at finde sådan en teori for alting. Det samme gjorde Einstein. Det er ikke rigtig lykkes endnu. Men udover de 4 naturkræfter, så er der faktisk et 5. element, kan man kalde det. Der er nemlig noget, der hedder quarker og leptoner. Det kalder man også naturens byggeklodser. Det er dem, der holder sammen på tingene. Det er det hele egentlig er skabt af. Empedokles, som vi så før, ham med de 4 elementer, han mente også, at de her 4 elementer, de agerer i en verden, der er enten tiltrækning eller frastødning. Og det minder også om noget, vi kender fra moderne fysik, nemlig også de her quarker og leptoner. Tiltrækning og frastødning. 4 elementer og tiltrækning og frastødning. Der er noget, der ligger over de 4 elementer. Det, som Aristoteles kaldte æter, og måske det, som moderne videnskab kalder quarker og leptoner. Så hvis man er lidt modig og lidt dumdristig, så kunne man godt tillade sig at sige, at når man tager de 4 elementer, som vi har her, kunne man godt sige, at elektromagnetismen, det er det, der svarer til ild. Man kunne sige, at tyngdekraften, det er det, der svarer til jord. Og man kunne sige, at den stærke kernekraft, det er vand. Og den svage kernekraft, det er luft. Ikke fordi man kan sætte en til en mellem dem, men der er efter min mening ingen tvivl om, at de gamle grækere og babylonere og egyptere og inder og kinesere, de havde jo fat i et eller andet. Der findes jo også ældgamle indiske skrifter, der har fat i noget af det samme. Og skal vi fat i det 5. æter, jamen så ligger de her quarker og leptoner her, som naturens byggeklodser. Det kunne man måske godt forsvare, at de havde fat i et eller andet, som de måske ikke kunne formulere med vores tids mere avancerede sprog, avancerede formler, men de havde en intuitiv forståelse af, hvordan verden hang sammen. Det er nok ikke tilfældigt jo, at mange fysikere, mange moderne fysikere, dem der kom frem i 20'erne og 30'erne, de er stadig ret moderne, altså folk som Niels Bohr og folk som Werner Heisenberg og så videre, de skelede enormt meget kraftigt til gamle indiske skrifter og kinesisk eller asiatisk videnskab og ældgammel viden. Og det er selvfølgelig fordi, de kunne mærke, at det her er beskrevet før. Det her, vi sidder og finder ud af nu, det er jo beskrevet før. Det står jo i de gamle ayurvediske skrifter, der er 5.000 år gamle, der står jo næsten det samme, som vi forsøger at sige i dag. Derfor mener jeg, at det ikke er så, langt ude at begynde at sætte de her lighedstegner. Det er i hvert fald ligheder mellem de gamle elementer, vi opererer med, og så moderne videnskab. De her 4/5 elementer går igen i rigtig, rigtig mange ting. Hvis vi går til Tibet, så har man noget, der hedder stupaer. Stupaer i Tibet, det er symboler for hele den skabelsesstruktur, man funderer den tibetanske kosmologi på. Det er sådan en figur her, der er 4 stupaer her. Og de her stupaer, de er bygget op sådan, at den her firkantede klods, som I ser her, det symboliserer jord. Og det er ikke noget, jeg finder på, det er faktisk det, de selv siger. Det symboliserer jord. Karret her ovenover symboliserer, ikke så mærkeligt, vand. Og den her spiral her, der sådan er rød og gul, den symboliserer ild. Og heroppe har vi sådan en halvmåne heroppe. Den symboliserer luft.
Men tibetanerne, de giver det lige en tand ekstra, fordi der ligger også en kugle oppe i den her halve måne her, og det er faktisk æter. Så de har simpelthen alle 5 af de her elementer som en del af hele deres kosmologi, afbildet i de her stupaer her. Meget smukke i øvrigt, og de findes mange steder i Tibet. Og igen, som jeg nævnte før, ayurvedisk medicin og ayurvediske skrifter nævner de her ting. Bhagavad Gita nævner de her ting. Så det er jo ikke for sjov, når mange mennesker dykker ned i de gamle skrifter og Østens mystik osv. Fordi mystik er det kun fordi, vi ikke forstår det med vores almindelige, især vestlige tankegang. Det var det, fysikerne begyndte at finde ud af. De krassede i overfladen. Ikke? Jeg tror, det var Heisenberg, der sagde, at den første slurk af videnskabens kop, med videnskabens vin, gør dig til ateist, ikke? Men det er fordi religionen venter nede på bunden af glasset, ikke? Fordi man finder ud af, at der er så meget, man ikke kan forklare og forstå med vores måde at udtrykke os på. Som jeg også nævnte før, så har vi jo de 5 elementer i kinesisk astrologi. De hedder ikke helt det samme, som de gør i vores astrologi, men det nærmer sig. I hvert fald kender vi der både jord, ild og vand, og de har så lagt træ og metal i. Men der er nok ingen tvivl om, at de har fat i noget af det samme. For så langsomt, når vi nærmer os det astrologiske, så kender vi jo godt de her spørgsmål, som folk stiller sig selv, og som de også stiller os astrologer, og som jeg er ret sikker på, at de fleste af jer har fået stillet mere end en gang. Nemlig, hvad gør mig lykkelig? Eller, hvad skal der til, hvor jeg føler mig tilfreds? Eller endnu dybere, hvis man kan sige det, hvem er jeg egentlig? Og det er jo nogle ret store spørgsmål at få stillet, fordi det kan vi selvfølgelig ikke svare på jo. Det skal vi ikke bilde os ind, vi kan svare på i hvert fald. Men det kan det enkelte menneske måske bedre selv. Så efter min mening er astrologens opgave i det her, sådan set at guide mennesker til at kigge ned i sig selv og finde svarene. Vi siger så også til folk jo, det er ikke bare noget, vi siger som astrologer, når man hører hele tiden, at vi skaber vores eget liv. Ja. Vi kan blive til hvad som helst, siger vi også, og det er jo, så er vi ude i noget lidt farligt efter min mening, fordi vi kan selvfølgelig ikke blive til hvad som helst. Det er jo en skrøne. Vi kan blive til meget, og vi kan blive til det bedste, vi nu kan blive, men vi kan ikke blive til hvad som helst. Vi kan i hvert fald blive til nogen, der hviler i sig selv. Det er nok der, vi siger, at vi har fundet vores rette element. Og som sagt, så mener jeg, at astrologien kan hjælpe os til at finde ind til, hvad det er. Vi har svarene. Vi skal bare hjælpes nogle gange til at låse op, og der har vi selvfølgelig horoskopet som en helt uvurderlig hjælpemiddel. De her spørgsmål, som hvad gør mig lykkelig, hvad kunne jeg være god til, hvor vil jeg føle mig tilfreds, det er jo ikke kun almindelige mennesker, der har stillet sig selv de spørgsmål. I mange firmaer, der ansætter mennesker, de vil også gerne vide, hvad er det for et menneske, jeg ansætter. Og de mennesker, man ansætter, vil også gerne vide, hvem er jeg egentlig. Så der er altså en ret klar sammenhæng, og det er noget, det jeg selv arbejder rigtig meget med, og jeg finder utrolig fascinerende, nemlig de 4 elementer og moderne personlighedsanalyser. Fordi der er ikke ret meget tvivl om, at der er enormt meget stærke fællestræk her. Der var en herre, der udtalte, der er altid 4 elementer. Han bruger ordet elementer. Men han siger, der er 4 elementer. Der er 4 hovedkvaliteter. Der er 4 farver. Der er 4 træk. Der er 4 måder at gennemgå en spirituel udvikling på. etc. siger han. Det man mener, at de her 4-tal, det går igen i alt, hvad man foretager sig i livet. Han sagde også, på samme måde er der 4 psykologiske funktioner, og så er der ikke mere væsentligt at sige om den sag. Punktum. Det kræver en vis hvilen i sig selv og udtale sig så bestandt. Og den herre, der gjorde det, ham kender jo også jo. Det er jo selvfølgelig Carl Jung. Og han udtalte i den her Psychological Approach to the Dogma of the Trinity, der sagde han sådan her. Og det er vel at mærke 20 år efter, at han udgav sin bog om psykologiske typer, som vi skal kigge på nu. Han siger, at der er 4 psykologiske funktioner.
Og det, allerede nu kan vi jo godt se, at det lugter ganske kraftigt i retning af, at der også er 4 elementer. Hvis vi kigger lidt på Jungs psykologiske typer, så er der ganske rigtigt 4. Han har en, han kalder intuition. Det forkorter han med N. Han har en, han kalder sansning. S. En, han kalder tænkning. T. Og en, han kalder følelse. Han siger, at alle mennesker har 4 funktioner i sig, og nogen fungerer bevidst, og nogen fungerer ubevidst. Man kan ikke have alle 4 oppe i det bevidste, siger han. Det kan man ikke holde til. Man kan have 1, man kan måske have 2, 3, meget, meget sjældent, og aldrig 4. Det var nogle af hans medarbejdere, der også fandt frem til det senere. Man kan ikke både være et tænkende, følende, sansende og intuitivt menneske på én gang. Den går ikke. Men lad os lige parkere de her 4 typer i første omgang. Fordi han havde så også 2 andre begreber, som han har, hvad skal man sige, jeg vil sige, han har opfundet dem, men han har lagt navn til dem, og i dag bruger alle mennesker de begreber, nemlig ekstravert eller introvert. De 2 ting, siger han, det er den måde, det er ens attitude til verden. Det er den helt overordnede tilgang til verden. Hvor samler jeg energi hen? Hvor føler jeg mig bedst tilpas? Ligger jeg energien, man skal sige, samler jeg energi inde i mig selv, eller skal jeg samle energi i kraft af andre mennesker? Det er de 2 overordnede attituder. Og så har vi så de 4 typer herinde ved siden af. Og hvis vi lige vender blikket mod de 4 typer, kommer vi tilbage til ekstrovert og introvert lige om lidt. Altså de 4 typer, hvis nu vi ser på de 4 elementer i første omgang, ild, jord, luft og vand, så kan vi nok blive enige om, at de nøgleord, der står her, de sådan er rimelig beskrivende for dem. Altså ild er skabelse, det er energi, og det er lidenskab. Jord er overflod, stabilitet og pålidelighed. Luft er kommunikation, intelligens og alsidighed. Og vand er følelser og drømme og intuition. Ikke Jungs intuitionstype. Det kommer vi tilbage til. Det er de 4 elementer. Elementerne har 4 søstre, der hedder temperamenter. Og temperamenterne kan man kalde elementernes psykologiske eller adfærdsmæssige udtryk. De 4 temperamenter, det er kolerisk, det er melankolsk, det er sangvinsk og det er flematisk. Den koleriske ild her, uafhængig, beslutsom, målrettet og ambitiøs, ikke? Det lyder meget ilde, det kan man også godt kalde ekstravert. Det melankolske, eller jord, det er analytisk, detaljeorienteret, overvejer alt omhyggeligt og mærker det meget intenst, og det er introvert. Det sangvinske, altså luften, det er meget snakkesalig, entusiastisk og omgængelig, det er ekstravert. Og endelig flematisk, eller vand, det er afslappet, fredsommeligt, stille og introvert, så vi har faktisk 2 af hver. Hvis vi er over på dem her, så sætter Jungs 4 typer. Jamen, lad os lige vente lidt med intuition, den vender vi lige tilbage til. Hvis vi ser på jord, melankolsk, så svarer det meget nøje til sansning. Fordi Jungs type siger, den konkrete oplevelse af omgivelserne. Jeg skal mærke, hvad det er, jeg har med at gøre. Det er jord. Jeg skal have fingrene i jorden, faktisk. Han siger tænkning. Det er den objektive vurdering af omgivelserne. Det er netop at tænke over tingene. Det svarer meget nøje til luft eller sangvinsk. Det er ekstravert. Man tænker udadtil, man er meget kommunikerende. Det er tænkning. Og så har vi følelsen. Det er den subjektive oplevelse af omgivelserne. Introvert. Man suger det ind og mærker efter i maven. Hvordan har jeg det med det her? Svarer det til mine værdier? Er det noget, jeg har det godt med? Man behøver ikke mærke det rent fysisk, eller tænke så meget over det. Man føler det bare. Man har en stærk intuition. Og det bringer mig tilbage til Jungs intuition, som han kalder intuition, som er lidt svært for os at forstå. Hvordan kan det være, at det svarer til ild? Jamen, han siger, den ubevidste, abstrakte oplevelse af omgivelserne. Og andre steder siger han, her agerer man uden hverken at tænke eller føle eller sanse. Man agerer bare, fordi man et eller andet sted har en vidsthed om, at det her, det er det, man skal. Derfor svarer det til ild. Og derfor skal vi passe på, når vi siger intuition i jungianske termer. Når vi taler om intuition i vores termer, så taler vi gerne om vandelementet. God intuition, man fornemmer tingene omkring sig. Det er også lidt rigtigt jo. Men i Jungs verden, så er intuition faktisk det, jeg vil argumentere for, er ild. Det er, når man handler uden at have behov for hverken tænke eller føle noget særligt. Man handler bare ren handling.
uden vi nu skal bruge alt for meget tid på den del, selvom det er virkelig spændende, så bliver de her Jungs psykologiske typer jo behandlet af de to damer her, mor og datter, Catherine Cook Briggs og Isabel Briggs Myers, som opfandt det, der kendes som Myers-Briggs typeindikator, MBTI, og de bygger ikke 100% på Jungs typer, men man bekender sig til, at det er Jung, der har, om så må sige, stået fader til deres typer. De har bare en lidt anden tilgang. Og især det, de er blevet kritiseret for, er, at de har haft en tendens til at anbringe folk i kasser. Fordi det, de gør, det er, at de siger, okay, ekstraversion og introversion, det er en skala. Hvor foretrækker man, at man er genopladet, men er man mere introvert, end man er ekstravert. Så siger de, sansning sætter de over for intuition. Det vil sige, man kan altså ikke være begge dele på en gang i Myers-Briggs. Man er enten det ene eller det andet. Den type information, du foretrækker at indsamle og stole på. Og så siger de, tænkning eller følelse. Igen, man er enten det ene eller det andet. Det er meget svært i Myers-Briggs at kunne gøre begge dele. Og så har de så endelig en, de selv har fundet på, der hedder judging og perception, eller vurdering og opfattelse, den foretrukne måde at tilgå verden på. Hvor opfattende mennesker, de er spontane og kan godt have flere ting kørende på én gang, hvor det, der hedder vurderende mennesker, de skal have opgaverne afsluttet, det skal planlægges, og det skal gøres meget grundigt det hele. Det er det, som Myers-Briggs kalder en vurderende person. Så de har de her 4 modsætningspar. Og så tager man simpelthen, og man starter med I og E heroppe, er man ekstrovert eller introvert, og det sætter man så sammen med en faktor for hver af de 3 øvrige modsætningspar. Så hvis man er mere sansende og tænkende og følende, samtidig med at man er ekstrovert, så bliver man simpelthen en ESTJ. Sådan. Eller for eksempel her, man har en INFJ eller en ESTP. Det er sådan en modsætning, det er sådan en BTI-type. INFJ, så er man introvert, man er intuitiv, man er følende, og man er vurderende. Og det er faktisk tilfældigvis min egen type, den der INFJ. Det er også Jungs sjovt nok. Så det er måske derfor, jeg interesserer mig meget for Jung. Det vil jeg da ikke helt afvise. Men det er simpelthen Myers-Briggs måde at gøre det på. Og skulle I have lyst, jamen så kan I gå ind og finde ud af, hvilken af de her 16 typer, som det her giver, I er, ved at simpelthen gå ind på det her link her, og så kan man tage en lynhurtig test. Den er afgørelsen af en række spørgsmål, man bliver stillet, og så får man at vide, hvilken type man er. Hovedkritikken på MBTI, det er, at man bliver anbragt i en kasse. Og det var Jung allerede meget opmærksom på. Han skriver i sin bog Psykologiske typer, man må ikke tro, at når man, bare fordi man har en type, så hænger man der resten af livet. Det er ikke tilfældet. Man kan udvikle sig. Det er det, der er individuation i jungianske termer. Det er det, vi bruger horoskopet til. Hvor er vores potentiale i horoskopet? Den her type, man får her, det er kun et startpunkt. En kompas kalder han det. Hvor er vi henne rent udviklingsmæssigt? Kan vi komme videre? Hvordan kommer vi videre med vores liv? Det skal ikke betragtes som et endegyldigt resultat. Og der vil jeg sige, at MBTI faktisk har taget den her kritik ad notam. Jeg var inde på deres hjemmeside så sent som i dag, og nu skriver de faktisk, at det ikke er statisk. At man skal betragte det, ja, det er ikke noget, de har skrevet i dag, det er skrevet gennem et stykke tid, men det er noget, de har ændret løbende. Nu skal man ikke betragte de her 16 typer som fuldstændig permanente, men mere som 16 værelser, man kan gå ind og ud af. Men det var ikke sådan, de formulerede det til at starte med, og det var Jung meget lidt tilfreds med, og var meget utilfreds med, at man havde misforstået ham. Han sagde, at man skal bruge de her typer som et udgangspunkt, og ikke som et slutpunkt. Godt. De her typer går igen i andre personlighedstester. Den kører lidt hurtigt igen, fordi vi har så meget andet sjov, vi skal tale om. Nemlig. Der er også en såkaldt diskmodel, som har 4 funktioner. Det er også en personlighedsmodel, som man kan tage som test, og mange firmaer bruger den. Jeg er faktisk selv instruktør i disk. De har 4 funktioner, der hedder dominans, influence, steadiness og compliance, altså dominans, indflydelse, stabilitet og egentlig overholde reglerne. Og det er jo igen ekstremt tæt på vores 4 elementer. Jo. Disk-modellen har her nogle nøgleord på dominans, driving, inquisitive force osv. Det er rent ild. Influence, det er når man er
overtalende, man er kommunikerende, man netværker, man er venlig, man er positiv. Det er selvfølgelig luft, ikke? Steadiness, det er, når man er pålidelig, når man er velovervejet, når man er omgængelig, og man er udholdende og god lytter osv. Det er en kombination af jord og vand. Mest jord, men lige mandsjat vand. Og endelig den der hedder compliance, hvor man overholder regler osv. Det er en kombination af jord og luft. Det er meget interessant, at når man kigger på de farver, det er ikke mine farver, det er diskmodellens egen farver. Dominance, den er rød, det er ild. Influence, det er jo luft, den er gul, og det er den jo også i astrologien. Steadiness er mest jord, og det er grønt, og det er den jo også i astrologien. Så er det kun her, det går lidt i stå, og det er fordi, de har slet ikke vand med for alvor i deres test. Vand var ikke på mode dengang, kan man sige, fordi vand var ikke noget, man brugte blandt medarbejdere og ledere, altså empati og det slags. Det var ikke noget, man rigtig havde brug for. Det har man fået siden, og i dag indgår det fjerde element, altså i vores verden, vandelementet indgår i moderne personlighedsanalyser. Det gør det. Det er jo meget interessant, så det er så langt, at man trods alt kommet. Nok om det. Lad os springe ud i vores elementer. Det gør vi via et maleri her af Jan Brügel den ældre, som levede faktisk i 1568 til 1625. Det er faktisk de 4 elementer, jeg har her. De 4 elementer er afbildet i utrolig mange sammenhænge. På malerier, i musikken, de 4 temperamenter af Carl Nielsen. Vi har det i forestillinger, men især inden for malerkunsten er det meget jævnligt afbildet. Og man ser her jord, jeg har luften her, jeg har ild, røde klædene her, og vi har vand, der står heller vand ud her. Så det er de 4 elementer, af Jan Brügel den ældre. Og så er det bare pænt maleri, der er også med. Vi springer direkte videre til et horoskop. Og det er faktisk min måde at introducere mig selv på. Det er nemlig mit horoskop. Jeg har ikke rigtig introduceret mig selv så grundigt. Det her er faktisk mit horoskop. Og jeg ved godt, det er i nogens øjne bryder en gylden regel ved at bruge mig selv som eksempel, men det er også kun det første af mange eksempler. Jeg synes nu bare, det er ret morsomt, fordi det er et ret godt eksempel på, hvordan elementerne faktisk virker. Det kommer tilbage til, hvordan elementfordelingen er, men man kan allerede ved et kort kig på den, kan man godt se, at der er temmelig meget vand og temmelig meget luft og ikke ret meget jord. Der er faktisk ikke noget. Og heller ikke ret meget ild. Og da jeg var meget ung i skolen, og også årene efter, der ledte jeg desperat efter de her manglende elementer. Det er nemlig noget, der er meget karakteristisk for manglende elementer. Vi leder desperat efter dem. De mangler i vores liv. Så jeg vil være sportsstjerne, jeg vil være bokser, jeg vil være elitesoldat, jeg vil være alverdens ting. Jeg endte med at blive sømand, hvilket selvfølgelig passer meget godt til den der fisk-MC. Men problemet med at være sømand, det er, okay, det tilgodeser min fisk-MC, men sømandsarbejde er faktisk meget praktisk og ret jordbunden. Det kræver en masse håndsarbejde, så det passer mig egentlig aldrig rigtig godt. Jeg blev dog cirka 20 år, inden jeg kom i land. Og som man også vil se, så er mine 2 MC-herskere, Jupiter og Neptun, de er begge 2 i vand hernede i Skorpionen. Der er en meget tæt Merkur-Jupiter-konjunktion i Skorpionen, hvilket indebærer, at jeg nogle gange kommer til at sige ting, som jeg ikke skulle sige, fordi man jo bare borer til, når man har Merkur hernede. Men det har nok også sin fordel. Jeg har haft mange jobs inden for shippingbranchen, også efter jeg kom i land, og altid klaret mig ganske godt, været ganske heldig. Så jeg mente også at blive selvstændig astrolog. Det kunne der ikke være noget specielt svært i. Så tage uddannelsen, som jeg gjorde og læste i mange år, og blive selvstændig astrolog, men det viser sig at være lidt sværere som så trods alt, og virkelig at få sådan en forretning til at køre. Det er nu gået meget godt i Danmark med undervisning og med foredrag og klienter, men der mangler ligesom noget alligevel, synes jeg. Og det varede så... Eller varede, altså det kan man ikke sige. Jeg var egentlig begyndt at skalere lidt ned, drossle lidt ned med astrologi, fordi jeg synes ikke rigtig, det førte til det, jeg gerne ville, eller det, jeg mente, det kunne. Men så her har jeg fået lidt med i mit horoskop, så her den 10. marts, der sad ham der Saturn op på min MC. Nu er det sådan, at jeg er en ret stor fan af Saturn, faktisk. Sidst, han sad der for cirka 30 år siden, der gik jeg i land, og
blev far og emigrerede og blev gift og alverdens ting. Fik nyt job i Asien, og der skete virkelig mange ting. Hele mit liv ændrede sig. Nu er den der igen, så jeg kan efter 30 år. Så jeg tænkte, hvad kan der må nu foregå? Og der er sket virkelig meget. Jeg har arbejdet meget i forsikringsbranchen, også sideløbende. Det er sådan sat lidt på hold. Men samtidig så har vi pludselig fået nogle meget interessante opgaver i vores astrologi-sammenhæng. Vi har været i England og holdt foredrag for Astrological Association, og så har vi så også blevet inviteret til at undervise på Jung-instituttet i Zürich. Og det er vi selv ret glade for at sige det mildt, også stolte af. For det er alligevel ret utroligt, at 2 danske astrologer bliver inviteret til Zürich for at holde foredrag. Vi skal give et foredrag om Jungs arbejde med astrologi her i næste måned, og vi skal holde et seminar om gruppedynamik. Og det er ikke nok med det. Vi er også blevet inviteret til at komme tilbage til næste sommer, hvor vi faktisk skal holde foredrag om det, jeg lige talte lidt om her, nemlig sammenhængen mellem Jungs typologi og de 4 elementer. Og vi skal også holde et helt kursus i astrologi for jungianere. Og så endda gentage vores seminar om gruppedynamik. Så det er jo klart, at altså Saturn her, det kommer op og fortæller en, okay, ven, du vil gerne have ansvar, du vil gerne have, at der sker noget, værsgo, her har du muligheden. Så må du gøre, hvad der skal til. Så min kone og jeg, mange af jer kender godt Tina, vi skal altså begge så dernede til Zürich og undervise, og det ser vi der frem til med ret stor spænding. Vi tager afsted her lige i begyndelsen af november, og skal så være nede en lille uges tid. Det bliver ret spændende. Så Saturn på MC kan varmt anbefales indtil videre i hvert fald. Det kan være, at jeg mener noget andet her om en måneds tid, men måneden ikke det går. Men for at vende tilbage til elementfordelingen i mit horoskop, så det jeg gør, jeg laver sådan et pointsystem. Jeg anvender samme eller lignende pointsystemer også for modaliteter og så videre, og jeg bruger også huse i mange tilfælde. Men her har vi barberet ned til kun planeter og akser i tegn, fordi det giver temmelig meget faktisk. Og jeg siger, sol, måne og ascendant, dem giver jeg 8 point i et tegn. MC giver jeg 7. Merkur, Venus og Mars, de får 5. Jupiter og Saturn, de får 3 hver selvfølgelig. Og Uranus, Neptun og Pluto får 1 hver. Og hvis man har akserne, altså de der altså ascendant og MC, så giver det en sum på 55. Og hvis man ikke har akser med, så er det 40. Det er bare, så man har det i baghovedet, hvis man lige skal tjekke, om man har fået talt rigtigt sammen. 55 med akser og 40 uden akser. Og mit horoskop, der ender jeg med det her. Og der er jo godt nok en voldsom ubalance her, ikke? Som jeg nævnte før. 1 point i jord, det er Pluto. That's it. 4 i ild, og så er der altså bare luft og vand for alle pengene, ikke? En temmelig fleksibel tilgang til livet, og det er også mig. En luft-vand-person. Det er sådan en, der hvis man kommer med de positive ting først, er god til at give sine idéer dybde, og kan forholde sig objektivt til emotionelle emner. Det er den her kombination af luft og vand, ikke? Den er sådan set meget god, især hvis man skal rådgive andre mennesker. Fordi man kan distancere sig selv fra at blive alt for følelsesmæssigt involveret. Og man er samtidig også god til at fornemme andre menneskers følelsesmæssige behov. Og man har i hvert fald en særdeles frugtbar fantasi og også i en vis udstrækning kreative evner. Der, hvor det kniver lidt, det er selvfølgelig, at man kan savne noget gennemslagskraft, vilje og jordforbindelse, og måske også noget praktisk sans. Nogle gange kan jeg godt køre afsted med nogle vilde og voldsomme idéer, uden helt at gennemtænke konsekvenserne. Og så har jeg heldigvis en lidt mere jordbunden kone til at hjælpe mig med at opdage, at det måske ikke lige var så smart. Men det her er en luft-vand-person, og jeg kan 100% skrive under på, at det er mig, det der. Og i skolen, der var min øgenavn professor, og det gad jeg ikke høre på. Jeg ville være sømand, jeg ville være sejl, jeg ville være soldat og alverdens ting. Men jeg skulle nok have lyttet lidt mere til det. Måske. Hvis en astrolog havde kigget mit horoskop dengang, ville jeg nok have sagt, at du skal nok ikke blive sømand, og du skal nok ikke blive soldat og så videre. Det er nok ikke lige noget for dig. Men altså, man gør det, man gør, og i livet, der oplever man altså ting, som man nok skal igennem med. Og det var, hvis ikke jeg havde taget til søs, så havde jeg nok heller ikke siddet her nu. Det var min kone, som jeg mødte til søs, der introducerede mig til astrologi, så det har nok været en mening med det hele, ikke? I øvrigt skal jeg lige nævne, at hvis jeg kender fødselstidspunktet, så lægger jeg virkelig meget vægt på aktiebundne planeter, og ikke mindst på horoskopherskeren, altså ascendantherskeren. Og det skal vi se et par eksempler på senere.
Det næste eksempel er knap så markant, vil jeg sige. Men vedkommende, det er en mand, han har udtalt noget ret interessant. Han har sagt, at sammenligne dig selv med andre, det undergraver din selvtillid. Han mener faktisk, at man helt skal lade være med at sammenligne sig selv med andre. Det er Benjamin Franklin. Det fulde citat lyder noget i retning af, hvis du altid sammenligner dig selv med andre og undervurderer dig selv, så bliver du aldrig lykkelig. Så lad være med at sammenligne dig selv med nogen som helst. Forsøg til stadig at forbedre dig i stedet for. Ikke? Det at vide, hvordan han havde forholdt sig til sociale medier. Det er jo netop det, man gør der. Og det skal man jo ikke. Det var det, jeg også gjorde som ung. Det gør vi jo alle sammen ikke. Men vi skal forsøge måske at blive bedre til at tage udgangspunkt i os selv, uden at blive for selvtilstrækkeligt selvfølgelig. Men det er jo sådan nogle ting, han mente. Benjamin Franklin kender I formentlig lidt til. Han var en af, hvad skal man sige, skaberne af det moderne Amerika. Han var videnskabsmand. Han var den første postmester i USA. Han var med til at skrive forfatningen, uafhængighedserklæringen. Han var vældig mange ting. Han er især afbildet af, at han flyver med en drage, hvor han forsøger at trække lyn ned, fordi han gik meget af elektricitet. Men han var altså også lidt af en børste faktisk, som man det delvis kan se i hans horoskop her. Han er født den 17. januar 1706. Alene hans aktier kan man godt se, der er lidt en bedre ascendant her, ikke? Og en Stenbuk MC er jo allerede sådan relativt voldsomt til kardinaler aktier, ikke? Og uden at gå alt for dybt i hans horoskop, fordi at nu er det også en DD-rating, så aktierne er måske ikke helt sikre. Men hvis vi går ud fra, at de er rigtige, så får vi en elementfordeling, der hedder sådan her. Ild 16, jord 23, 5 i luft og 11 i vand. Det er altså en jord-ild-person. Og en jord-ild-person, det er sådan en, man også på dansk kalder en damptromle. Så nogle, de er ikke til at stoppe. De stræber efter håndgribelige resultater. Og de elsker at arbejde. Men de kan altså også godt virke både grove og ufølsomme. Nu har han altså de her 11 point i vand, så han er måske knap så slem. Men de ligger altså ikke altid mærke til dem, de træder på andre. Det er sådan, det er der, man kalder dem damptromle på dansk. De kører bare på. Ikke? Vi skal se et par stykker mere af den her type her faktisk. Og det er det, der sker, når jeg laver sådan en præstation. Det er ting, der lader til at komme sådan i en naturlig rækkefølge og hænge sammen. Næsten det, som Jung kalder synkronicitet. Ikke helt, men næsten. Men det er bare lige for at komme i gang nu. Først mig selv, og så har jeg Benjamin Franklin. For lad os lige et øjeblik vende tilbage til vores Ken Robinson her. Ken Robinson blev mest kendt for sin teorier om uddannelse. Og som sagt, prøv at finde nogle af hans videoer på YouTube, for han er virkelig inspirerende at høre på. Han havde 3 principper om uddannelse. Han sagde, mangfoldighed. Man bør opfordre til et individualiseret indlæringsforløb og ikke tvinge alle børn og unge mennesker igennem det samme. Det er og bliver en dårlig idé, sagde han. Og det har man jo hørt før, ikke? Og det er nok stadig rigtigt, hvis jeg sidste røde på her. Sådan. Så mangfoldighed, sagde han. Så sagde han, nysgerrighed. Kreativ undervisning. Børn, der kommer, de er nysgerrige fra starten af. Lad være at kvæle den nysgerrighed. Og det er jo meget rigtigt. Og samtidig med det sagde han, nummer 3, væk kreativiteten. Læg mindre vægt på at have så mange standardiserede prøver og test. Prøv i stedet for at få børn til at være kreative. Ikke at de ikke skal lære noget. Selvfølgelig ikke. Men prøv at være individuel. Prøv at styrke den naturlige nysgerrighed og holde den ved lige. Og så væk den iboende kreativitet, der er i de fleste børn og i de fleste mennesker generelt. Det var hans 3 principper om uddannelse. Han har også 3 principper generelt om livet, kan man sige. Han sagde, 1. Dit liv er enestående. Der er ingen andre i verden helt masse dig, og intet andet menneske lever dit liv. Det lyder sådan lidt popagtigt og lidt billigt måske, men det er jo rigtigt, ikke? Der er jo ingen andre som os. Det er også der, hvor vi alle af os har jo hver sit horoskop. Og der er kun også til at leve det. Så siger han nummer 2, som er måske lidt mere kontroversielt. Han siger, at du skaber dit eget liv. Ja, i en vis udstrækning. Ikke? Det han mener, det er, at vi har selv evnen til at forestille os noget. Han siger, at det, der gør mennesket enestående, er, at vi er født med en uovertruffen forestillingsevne og kreativ evne. Vi kan tænke tanker
og vi kan forsøge at opnå vores mål. Ikke? Men det kræver selvfølgelig, at vi sætter os selv realistiske mål. Jeg satte ikke mig selv realistiske mål som ung menneske. Jeg har undervejs ændret mine mål til noget langt mere realistisk, og noget, der passer mig langt bedre. Jeg har måske endda fundet i mit element osv. Det er det handler om det her. Det er derfor, han kalder sin bog det Finding Your Element. Det er det handler om. Find ud af, hvad det er, der gør, at du har det dejligt. Ikke? Han sagde også, og det er jo ret væsentligt, han sagde, at livet er ikke en ret linje. Det er en proces, hvor vi konstant improviserer mellem interesser og personlighed, meget vigtigt på den ene side, og så de muligheder, der byder sig til den på den anden side. Vi er jo nødt til at have muligheder i livet. Ikke? Uden muligheder, hvis man er født ludfattig i et land syd for Sahara, så kan man ikke bruge de to, princip nummer 2 til så meget vel, fordi så er der ikke ret mange muligheder. De muligheder, der så er, dem skal man så forsøge at forstå og gribe jo i alle henseender. Det er altid trist, synes jeg, når man møder mennesker, der siger, hey, jeg fik aldrig opfyldt mine ønsker og så videre, og når man går lidt på klingen, så siger ja, jeg fik godt nok et tilbud noget engang, jeg synes ikke lige, jeg ville, jeg kunne ikke lige, så videre. Jamen så er der bare ikke noget at gøre vel. Altså man er nødt til at springe til, når mulighederne viser sig, og det er det, han mener. Og at livet ikke er en ret linje, det ved de fleste af os godt. Der sker nogle gange nogle ordentlige nedture, og nogle gange nogle ordentlige opture, og sådan er det bare. Men han havde en meget god beskrivelse af noget. Han siger, der er 2 ting. Noget, du er god til, uden nødvendigvis at bryde dig om det, og så noget, du er god til og kan lide at gøre. Det øverste, noget, du er god til, uden nødvendigvis at bryde dig om det, det er det, mange mennesker bare kalder et job. Ikke? Hvorimod, hvis der er noget, du er god til, og du samtidig kan lide at gøre, jamen så har du faktisk fundet dit element. Det her findes et element. Når man føler sig godt tilpas i det, man gør, så har man fundet sit element. Så er det ikke bare et job. Det kan godt være, at ens job er ens element. Det er det da forhåbentlig. Men det er ikke altid sådan. Ser vi på Ken Robinsons horoskop, så er det ukendt fødselstidspunkt. Men nogle gange, når jeg har folk med ukendt fødselstidspunkt, så sætter jeg det til kl. 12. Bare for at se. Det er bare sådan en vane, jeg har haft i mange år. Ikke? Og så sker der noget sjovt med ham her. Fordi mit horoskop her til højre ser sådan her ud. Ja, det er jo med et fuldstændig verificeret fødselstidspunkt. Og Ken Robinsons horoskop kl. 12, det ser sådan der ud. Og altså personligt, jeg er da meget godt lide de her akser her. Altså de er næsten præcis de samme. Ikke? Vi har ikke samme horoskop, nej, men vores akser falder sammen, hvis vi har sat op til kl. 12. Om man kan det ved jeg ikke. Det er bare et sjovt tilfælde. Og vi skal se flere af den slags sjove tilfælde lidt senere her. Ken Robinsons elementfordeling uden akser ser sådan her ud. Det er altså en jord-luft-person. Og så med et ordentligt skvæt vand rundt den her sol i fisken selvfølgelig. En jord-luft-person, det er sådan en, der har realistiske idéer og tanker. Lidt i modsætning til det, jeg nogle gange der kommer op med. Ikke? Men han havde realistiske idéer og tanker. Og han kunne kombinere det abstrakte og det praktiske. Han havde nogle meget vidtløftige, kan man næsten sige, principper, men han var i stand til at få det bragt ned på jorden, med alt det jorden har, ikke? Og så gør det håndgribeligt og gør det praktisk. Og han kan håndtere mange detaljerede opgaver samtidig. Så man kan sige, at han har en praktisk intelligens og en tør logik. Og det er altså en person, der som ham ideelt set er i stand til at udvikle nye arbejdsmetoder og løsninger. Og det er klart, at med den der vanddel der var han også meget empatisk. Især når det er solen i fisken, ikke? Er meget empatisk og medføler. Han var meget oprigtigt ked af, hvor mange børn der fik ødelagt, især det amerikanske uddannelsessystem. Om det er blevet meget bedre siden hans tid, det er jo et godt spørgsmål. Man kan være lidt pessimistisk og sige, det er det nok ikke. Men han gjorde, hvad han kunne. Han blev også adlet Sir Ken Robinson i England, fordi han virkelig var en markant person. Næste eksempel er der nogen af jer, der kender. Dem er jeg tidligere har undervist, har set den her person før, men det er et vældig godt eksempel faktisk, synes jeg selv. Her har vi et menneske, der næppe er sådan at blive skære med. Hvis man lægger mærke til det, så er det en stenbuk-ascendant med Mars lige på ascendanten. Det er en skorpion MC, og som man ved, så er Mars jo den traditionelle hersker på skorpionen. Så MC-herskeren sidder altså her på ascendanten. På ascendanten, eller på MC, sidder også både Neptun og Månen.
og det er en skuespiller. Det passer jo meget godt. Neptun på MC er jo faktisk en ret god skuespiller-signatur. Frank Clifford, som mange af jer måske kender, han går meget op i, at MC-komplekset meget ofte symboliserer de roller, som skuespillere får flest af og ofte spiller. Og det gælder også for ham her, og det er en mand. Hvis vi ser på hans elementfordeling, så har vi 5 i ild, 20 i jord, 3 i luft og 27 i vand. Så det her, det er altså en vand-jordperson. Og vand-jordpersoner, kan man sige, de har meget stor dybde og meget alvor. Hårdt arbejdende og udholdende er de også. De har også et grundlæggende overlevelses- og tryghedsbehov. Og det kommer vi tilbage til lige om lidt. De har også nogle værdinormer, som ofte er stærkt tilknyttet familie og samfund og materielle værdier. Ikke? Og så er de forankret i virkeligheden. Altså her, den nuværende virkelighed. Det er der, de er forankret i. Men de kan blive motiveret, eller de er motiveret af følelser og frygt, vaner, fortid og tryghed. Det er sådan en kort beskrivelse af en vand-jordperson. Og vi nu ved jo, at der er meget af det vand, der er på spil her, det er skorpionen. Det ved vi som astrologer, ikke? Og det er et meget markant skorpionpræg, der er. Han er også født skorpionens tegn. Og den herre, vi taler om her, er Mads Mikkelsen. Og jeg har data fra en svensk astrolog, der hedder Lotta Raneved, siger hun, at han er født 1109 i København. Og I ved jo formentlig godt, at Mads Mikkelsen har spillet skurk James Bond, og han har spillet Hannibal the Cannibal. Det er jo meget skorpion, ikke? Altså Hannibal the Cannibal, så bliver vi næsten ikke mere skorpion. Og jeg personligt holder virkelig meget af skorpioner, men skal man finde et godt eksempel på en filmrolle til sådan en superskorpion, så er Hannibal the Cannibal der meget god. Men han har også spillet en anden rolle, som jeg i hvert fald indtil for ikke ret længe siden aldrig havde set før. Jeg ved ikke, om I har. Men han spiller hovedrollen i en tysk film, der hedder Michael Kohlhaas. Sjovt nok taler han fransk hele filmen igennem. Jeg var ikke klar over, at han taler fransk, men det gør han. Han taler flydende fransk. Han spiller hovedrollen i en film, der hedder Michael Kohlhaas, og det er en historie. Det er en grum historie. En novelle af en tysk forfatter, der hedder Heinrich von Kleist. Ham kommer vi også tilbage til igen. Handler om en ellers fredelig hestehandler ved navn Kohlhaas. Han bliver narret af en adelsmand. Han bliver snydt 2 heste fra ham faktisk. Og det bliver han virkelig vred over. Han går fuldstændig amok og vil hævne sig. Han plyndrer, han brænder hele byer ned, og undervejs i alt det, der får han faktisk samlet en hel hær. Hans kone forsøger så at mægle mellem ham og adelsmanden, men hun dør, hun bliver syg på den der rejse, hun foretager, og det gør ham bare fuldstændig vildt. Så han går helt amok i hævn. En rigtig skorpion, der ikke kan tilgive. Ikke? Ovenkøb med Mads Mikkelsens tilfælde med Mars på ascendanten i Stenbukken. Det passer jo næsten fantastisk. Ikke? Til sidst bliver han så henrettet i filmen. Faktisk er Martin Luther med i historien. Han forsøger at spille en mæglerrolle, men han fejler så også. Han bliver også fejlet til siden til sidst. Historien er faktisk baseret på den virkelige Hans Kohlhaase, som endte med at blive rædbrækket på hjulet i Berlin i 1540. Ikke? Det er en interessant film. Nu havde jeg læst novellen først, og da jeg så filmen, den er meget interessant. Jeg tror, man kan finde den på filmstriben faktisk. Den er tilgængelig mange steder. Den er ikke så gammel. Det kan anbefales. Det er en helt anden måde at se. Ja, ikke en helt anden måde at se Mads Mikkelsen på. Han er virkelig voldsom her. Men det er en meget interessant studie. Og det bringer os videre til ham, der har forfattet den historie om Michael Kohlhaas, nemlig Heinrich von Kleist. Han har jo faktisk en AA-rating på, selvom han er født i 1777. Han har fødselsdag lige om lidt her, kan vi se. Heinrich von Kleist, han var en tysk digter, dramatiker, romanforfatter, novelleforfatter og journalist. Han har skrevet værker som Das Kätzchen vom Heilbronn, Amphitryon og Penthesilea. Så har han skrevet den mest kendte novelle, er faktisk den, vi lige omtaler, Michael Kohlhaas, og så en, der hedder Marquise von O. Meget specielle historier, han skriver. Det er altid noget med hævn. Det er altid noget med død, og han har kun skrevet en eneste historie i hele sit liv, der ender ulykkeligt. For det er Marquise von O. Alle de andre ender ulykkeligt. Han var også en fuldstændig kompromisløs
herre, ham her. Og han endte med at begå selvmord sammen med en uhelbredelig syg kvindelig slægtning allerede i 1811, så han blev ikke så gammel. Han kunne ikke tåle, hvis ting ikke var, som de skulle være, faktisk. Og vi kan prøve at se det på hans horoskop. Han har Tyre-MC med måne på, og herskeren i andet hus, i eget hus faktisk, som også er Apex i 10 kvadrat. Nu kommer vi lidt ud over elementerne, jeg ved godt. Venus sidder i et kvadrat til Uranus og i et kvadrat til Mars. Og Pluto herovre, alt det her lidt maniske, er også Apex i 10 kvadrat op til Chiron og ned til Sol, Merkur. En herre, som bare ikke kunne gå på kompromis. Det kunne han ikke. Formentlig de tyre-energier, der kommer heroppe fra. Og så med hersker ned i andet hus. Dets naturlige hus, vil jeg mærke. Og så Pluto i et 10 kvadrat. Og Pluto var så også i jord. Generationelt ganske vist, men stadigvæk. Hans elementfordeling hedder 16, 22, 14 og 3. Det er altså, selvom der er en del luft i ham, og den luft her er nok det, der har gjort det til forfatter jo. Men ellers er han en ild-jord-person. Det er jo den, vi har set før, det er damptrumlen jo. Det er en, der bare klør på, grov og ufølsom. Det var han også. Og det, han skrev, var virkelig også groft ufølsom. Men man bliver forpustet af at læse Reinhard von Kleist, fordi det er bare død og ulykke hele tiden. Ikke? Han blev meget kendt, også i sin samtid, fordi han skrev så voldsomt og så brutalt. Kleist bringer os naturligt videre til den næste person. Jeg ved ikke, om I kender ham her. I kan nok gætte hans ascendant, jeg tror. Fordi han er ganske rigtig løveascendant. Det er en herre, som ikke var specielt anerkendt i sin samtid, men han er så sandelig blevet det nu. Ikke mindst nu, fordi det er i år er det årsdag. Jeg tror, det er 250 års fødselsdag faktisk. Den herre her, han kom ikke til at finde sit element. Han brugte hele sit liv på at lede efter det element, han manglede. Og det kommer vi lige tilbage til. Men det er ham her, det er Caspar David Friedrich. Og jeg ved ikke, om I kender ham. Men I kender næsten helt sikkert det næste maleri, eller det maleri, skal vise af ham. Fordi det viser også søgningen. Så den søgen, der ligger i alle hans billeder. Han var maler, Caspar David Friedrich. Nu er der igen en, der tegner på skærmen. Nu er det Lise, kan du slå op? Det må I altså ikke. Det må lige have den fjernet igen her. Vi skal lige have det skal lede. Du må gerne række hånden op og spørge om noget, Lise. Du må bare ikke tegne på skærmen. Sådan. Okay. Godt. Caspar David Friedrich, romantisk maler, i dag den mest kendte tyske maler overhovedet. Og hans mest kendte maleri, det er det, I ser her. Nemlig det, der hedder Vandreren over Togehavet. Det er et maleri, som utallige mennesker har tolket, ikke mindst psykoterapeuter og psykologer og også astrologer. Fordi hvad er det, han står og kigger ud over ham her? Kigger han ned i sit eget ubevidste? Kigger han ned i tågernes hav? Hvad er det for noget af det dybde psykologiske, det kollektive ubevidste? Hvad er det, han kigger ned i? Og der er virkelig mange mennesker, der har læst meget ind i det tåge, der er afbildet her. Faktisk er det også, så vidt meget bekendt, første gang i kunsthistorien, at man ser skyer afbildet fra oven. Det er et fantastisk billede jo. Man kan ikke, altså når man ser Caspar David Friedrichs billeder, kan man ikke undgå at blive sådan draget ind i dem. Og når I ser hans horoskop, så kan I også godt se, at der er noget på færde her. Løveascendant, som jeg nævnte, og så er der altså bare jord og ild på alle pengene her. Han har tæt på en ny måne, men ikke helt, men det er i samme tegn, og i første hus, sol og måne i jomfruning. Og kigger man på hans elementfordeling, så ser det sådan her ud. Det er jord og ild, det hele. Der er ingen vand stort set. Og det vand, han har, det er Mars oppe i Krebsen, hvor det måske ikke er allermest vel tilpas. Det er altså endnu en damptrumpe, vi har her. Han brugte hele sit liv på at lede efter det vand. Alle hans malerier, og jeg skal vise nogle flere lige om lidt, bærer præg af den her længsel. Det er nærmest desperat længsel og søgen efter noget.
til alt det for Friedrich og for os, det han så brugt den her længsel til, det var, at han brugt alt det jord, han havde, til at udtrykke det via sine malerier. Så det er et eksempel på, hvordan man kan være virkelig kreativ, når man stræber efter det, man ikke har. Han ville have noget andet og mere, end det han havde. Og han var i virkeligheden i sit element, skriver han selv, ved skumring og daggry. Altså de der overgangsfaser, det var der, han havde det bedst, hvor det virkede sådan lidt overnaturligt, lidt uhyggeligt det hele. Det var der, han havde det bedst, ikke? Og man kan se det i hans billeder. For eksempel det her billede her. Folk, der sidder og skuer ud mod havet her, eller her, med en meget markant solnedgang, ikke her. Det der kalder månen stiger op over havet, og det her, det er et bjerg- og flodlandskab, en såkaldt natversion. Der er også en såkaldt dagversion af det. Men altså meget dystre, men alligevel sådan meget dragende malerier. Eller hvad med det her? Igen, mørke skyer og vand, meget vand og jord. Han prøver virkelig at få afbildet, hvad det er, han leder efter i sit liv. Det hedder Kyst i måneskin. Og for lige at binde sløjfen tilbage til Heinrich von Kleist, som vi hørte om før, så findes der endnu et maleri af Friedrich, som er meget berømt. Det er det maleri her. Det kan være svært at se, hvad det forestiller lige umiddelbart, men man skal stå og se på det, og jeg har set det i virkeligheden. Det er meget fascinerende maleri at stå og se på. Der er faktisk en lille munk hernede. Der står en lille munk her. Der er nogle måger herude. Og det er stort set, hvad der er. Og så går alt det her ud i et. Altså havet går nærmest sådan over i skyer, der går over i noget himmelagtigt, og mågerne er sådan forsvundet. Der er en lille bitte munk her. Og maleriet hedder også Munken ved havet. Og når man står og kigger på det maleri, så bliver man påvirket. Og det gjorde man også dengang, man så det første gang. Heinrich von Kleist, han var redaktør på en avis dengang, og han havde sendt en journalist hen for at anmelde det her maleri her. Han var ikke tilfreds med anmeldelsen, så han gik hen og kiggede på det selv, Heinrich von Kleist. Og så skrev han et meget berømt essay om det maleri, og der skriver han skriver blandt andet, at se på det maleri her, det er ligesom at få sine øjenlåg skåret af. Det er en meget sådan markant beskrivelse af maleri, at få sine øjenlåg skåret af. Og det er malet mellem 1808 og 1810, og Kleist han skød sig selv i 1811. Ikke? Så det maleri har stor effekt på folk. En anden kunstkritiker, Peter Sloterdijk, han siger, hvad er det, der gør det her maleri så unikt? Det er det første maleri, hvor motivet er opløst inde i stoffet. Altså, det er som om, man ikke kan rigtig skelne tingene, men man bliver suget ind i det her maleri her. Ser vi på Friedrichs horoskop her, som vi så før, og på Kleists horoskop, så minder de jo faktisk virkelig meget med hinanden. De er begge to løveascendant, Tyre MC, og de er begge to dagtrumler. Så Kleist har helt klart følt en vis samhørighed, og de var også samtidig jo ikke. Næsten hjemmedrende. Men tilfældighederne, hvis vi kalder dem sådan, de stopper ikke her. I januar måned, der var min kone og jeg, Tina og jeg, vi var i Hamburg for at se en stor udstilling med Caspar David Friedrich. En fantastisk udstilling. Vi er meget glade for. Og der var vi også i boghandler. Vi er altid meget boghandler, når vi rejser rundt. Og der fandt vi over en bog, som faktisk nu, for ganske nylig, er blevet oversat til dansk. Og den har I her. Den hedder Stilhedens fortryllelse på dansk. Af en forfatter, der hedder Florian Illies. Og jeg fandt bogen dernede i Hamburg og slog op. Og så opdager jeg, at den her bog er ikke bare en almindelig bog. Den er struktureret i 4 hovedkapitler. Og de 4 hovedkapitler, de hedder ild, vand, jord og luft. Og det er ikke løgn, det er rigtigt. Så tænkte jeg, det var nok ikke godt pokkers. Den bog er jeg selvfølgelig nødt til at købe lige med det samme. Jeg kunne godt regne ud, at Florian Illies, han ikke er astrolog, når han har den sekvens på elementerne. Ild, vand, jord og luft. Men det er da stadigvæk meget interessant. Og faktisk, så inde i bogen, der begynder Florian Illies at tolke på hans horoskop. Det, der så er sjovt ved det er, at han har det korrekte fødselstidspunkt, det samme som jeg arbejder med. Men han får givet ham en forkert ascendant. Han får givet ham en jomfru-ascendant, så han bliver endnu mere jomfru. Så beskriver han en masse karakteristika ved jomfruer, som Friedrich han sandelig også lever op til. Men han har altså løveascendant.
Og jeg har skrevet til Florian Ilias og fortalt om det. Han har bare ikke svaret. Han har sådan ikke fået mailen, jeg tror. Det ændrer ikke på, at han har stadigvæk både sol og måne i jomfru, så han er meget jomfruagtig, bestemt. Men altså, han har en løveascendant, og det synes jeg også fremgår af hans udseende, som vi så før. Ja, hvis man tager den del af ascendanten, som kan manifestere sig i folks udseende. Så den bog må vi selvfølgelig have. Det originale omslag ser sådan her ud, og det er væsentligt at tage med. Den hedder Zauber der Stille på tysk. Og det originale omslag tager jeg med, fordi den bog, eller Friedrichs, eller den bog gennemgår en række anekdoter om, hvor stor betydning Friedrich egentlig havde, også selvom man ikke solgte ret mange malerier, man selv levede. Men især efter han var død, der fik han en kolossal betydning. Der findes en film. Er der en, der spørger om noget her? Ja, det er nemlig rigtigt. Kreidenfelsen af Rügen, ja, den har jeg også set lige. Det var et andet maleri af Friedrich. Der er en udstilling af Friedrich nu i Dresden i Tyskland, faktisk her i efteråret, som vi skal ned og se også, og hvis I har lyst til at se Friedrich-billeder, så kan jeg varmt anbefale en tur til Dresden. Altså, hans billeder er helt fantastiske. Tilbage til Friedrichs indflydelse, fordi den her film, som nogle af jer måske kender, Nosferatu, den første vampyrfilm faktisk, er en tysk film fra 1921, og den der rigning bag ved Nosferatu der, er faktisk, selvom man ikke kan se det direkte, den er faktisk tysk stjålet her fra Friedrichs maleri. Og en anmelder af filmen, han skrev direkte, at Nosferatu, det er nærmest et slags motivmuseum på Friedrichs malerier. En masse af de scener, der er i Nosferatu, er taget direkte fra Friedrichs malerier. Inklusive malerier, hvor man ser Friedrichs kone bagfra stå og kigge ud af et vindue osv. Der er scener i Nosferatu, der direkte er taget herfra. Det er meget interessant. Men det indskrænker sig ikke til det. For at springe over en helt anden boldgade for Nosferatu, så kan vi tale om Bambi. Ikke? Bambi. Hvor kommer Bambi fra? Ja, Walt Disney. Han blev æresdoktor ved Harvard University i sommeren 38. Og det gjorde en tysk forfatter ved navn Thomas Mann også samme dag. Og de sad ved siden af hinanden under middagen. Og så kom de til at tale om det. Og der fortalte Walt Disney om den her bog, der er skrevet om Bambi. En forfatter ved Felix Salter. Han fortalte også om Caspar David Friedrich. Så den baggrund, I ser i Bambi, er faktisk stærkt inspireret af Friedrichs malerier. For eksempel det maleri, vi ser her, og også en scene, vi ser her. Det er faktisk, det er ikke lige til at se det her blive kortlysligt, det er meget svært at finde billeder, men det er faktisk taget næsten en til en fra Friedrichs malerier. Så når I ser Bambi næste gang, hvis I gør det, så skal I også tænke på Caspar David Friedrich. En lille bitte sjov krølle på det er, at Felix Salten, han var en jødisk forfatter, og han skrev Bambi, ikke? Men det var en af de første bøger, der blev brændt af nazisterne i 1935. Så kom filmen så i 42, og Hitler var en af de første, der så den, måske den allerførste i Europa, der så den, og han var meget rørt over den her film. Ikke? Så kan man så tænke sig jo. Det var bare en af mine utallige små tangenter. Men sammenhængen her er jo interessant. Ikke? Florian Ilias, forfatteren til den bog, jeg lige har omtalt, Stilhedens fortryllelse, ham har vi her. Desværre også ukendt fødselsdagsbog. Jeg har også forsøgt at spørge ham om hans fødselsdagsbog, men det han har ikke svaret på det, så jeg ved ikke rigtig, hvornår han er født. Men så kan vi da kigge på hans elementfordeling. Eller vi kan også prøve at give ham kl. 12 for eksempel. Bare for sjov. Men nu hvis vi har været født kl. 12, som vi har gjort nogle gange, så får han en løveascendant og en tyre-MC. Det er da meget sjovt, ikke? Fordi Friedrich havde en løveascendant og en tyre-MC. Det har Ilias også, forfatteren. Og det havde Kleist jo også. Så det er jo nærmest astrologiske trillinger, hvis der findes sådan noget. Ser vi så på hans elementfordeling, jamen så har vi ham her i Ilias. Og der har jeg sat i parentes, hvis vi regner akserne med til kl. 12, så ser det sådan her ud. Men akser eller ingen akser, så er det en ild-jord-person. Der er 0 vand. Kan jeg vide, om det er derfor, han føler sig så fascineret af Caspar David Friedrich? Det kunne godt være. Og luften, ja, den smule luft, den bruger han til at skrive bøger, men han har stadig virkelig mange bøger om her. Hvis jeg siger Friedrich her, så er det altså nøjagtig samme fordeling, stort set. Det er 2 damptrumler her, der har noget at mødes på her. Det er da sådan set meget sjovt, synes jeg. Vi har lige et par eksempler mere, som jeg vil se, om vi kan nå, fordi nu er jeg efterhånden blevet talt varm. I må endelig sige stop, hvis I har fået nok.
Det er ikke sikkert, det er nok til at stoppe mig, men vi kan lige tage et andet eksempel på det her med at søge elementer, som man mangler. Det her eksempel er et meget mere moderne eksempel. Det er et ild, jord og luft, kan man sige. Der mangler noget vand. Der mangler lidt vand, fordi det vand, der er her, det er en Mars i fiskene. Og så de har så Jupiter, men lad os glemme den øjeblik. Det er Mars i fiskene i 12. hus. Det er måske ikke lige den mest, hvad skal man sige, den bedste placering på Mars, hvis man kan tillade sig at sige det. Men Mars er jo ascendanthersker i det horoskop her. Der er ved ascendant. Så hvis den her person kunne forsøge at finde sit manglende element, nemlig vand, så er ascendanten måske en meget god indgangsvinkel til det. Og pigen her er Billie Eilish, som nogle af jer måske kender. Hun har blandt andet skrevet titelmelodien til James Bond og flere andre melodier. Nu kan jeg desværre ikke spille videoer for jer her, fordi det må man ikke længere fra YouTube, især i foredrag, der bliver optaget her. Men i en af hendes første musikvideoer, der hedder Everything I Wanted, der sidder hun i en bil sammen med sin bror, og mens hun synger, så kører bilen så afsted, og det ender med, at bilen kører direkte ud i Stillehavet. Altså, jeg har da sjældent set en mere markant manifestation af en vædderascendant med Mars i fisken i 12. hus, end netop det at køre direkte ud i havet med en bil. Det er da virkelig at forsøge at finde sit manglende element på en væddermanér. Og i øvrigt findes der flere videoer med, hvor de sidder i bassiner og der bliver fyldt op med vand. Så der er et eller andet med det vandelement her, som hun ret aggressivt forsøger at finde. Luften i horoskopet har altså åbenlyst hjulpet hende til at blive sangskriver og også udøvende kunstner. Hun er ekstremt populær, helt ekstremt populær. En anden ekstremt populær kunstner har vi her, og det er lidt mere ekstremt horoskop. Her har vi en forfatter. Jeg læste en anmeldelse for ikke så længe siden af den forfatter, og anmelderen skrev, at læse den forfatter her er nogle gange ligesom at dyrke ekstrem sport. Men det er også et ekstremt horoskop jo. Når I ser elementfordelingen lige om lidt, så vil I se, hvad jeg mener. Men der er virkelig meget jomfru på spil her, ikke? Og det, der ikke er jomfru, det er faktisk tyr, ikke? Så det er altså et jordhoroskop af rang her, ikke? Hvordan det udarter sig, skal jeg komme tilbage til. Forfatteren her er Annie Ernaux, Nobelpristager her sidste år eller forrige år. Meget berømt og meget kendt for at skrive nogle romaner, som er helt ekstremt detaljeret i alt det snavsede. Altså, hvad er typisk for jord? Lad os lige prøve at få elementfordelingen frem her. Altså, det er jord, ikke? Der er så godt som ikke andet end jord. Og når man skriver romaner, så kan man virkelig tale om, at snavset undertøj og snavset vasketøj vil blive hængt til tørre, fordi alt bliver lagt frem. Det er meget jordagtigt. Jamen, det er jo fakta. Jamen, det er jo konkret. Og når min mor er senil, så sidder hun også og savler og gør ting i bukserne osv. Alt det bliver beskrevet ned i mindste detalje hos Annie Ernaux. Jeg har ikke rigtig kunnet tage mig sammen til at læse en hel bog færdig med hende, for det er lidt ubehageligt at læse det faktisk. Og det mener anmelderne også. Det er derfor anmelderne kalder det en ekstrem sport at læse. Så alt det er jord, og jeg kender nogle andre jordmennesker privat også, og når man er meget jordpræget, så har man ikke den der, har man ofte ikke den der, hvad skal man sige, naturlige grænse, hvor hvornår andre mennesker ikke rigtig gider at høre om det mere. Jeg mødte engang jeg kendte hende næsten ikke. Det var en meget stenbukkepræget person. Jeg tror, jeg mødte hende 2 gange før, og vi sad til et eller andet selskab, og pludselig så vendte hun så op mod mig, og så du skal se den blis, jeg har i munden, og så krængede hun sin underlæbe ud lige op i hovedet på mig, så jeg kunne se den her blis her. Det var sådan meget, lidt over min, hvad skal man sige, personlige tærskel, vil jeg sige. Det er sådan noget, jordmennesker kan finde på, hvis man er meget jordagtig. Fordi, det er jo bare sådan, det er, ikke? Hvis du skulle have lyst til at læse, så er der en del af det, der oversat til dansk faktisk. Hændelsen og skammen og ordene, de er meget roste, men altså også meget, det er ret barsk læsning at læse Annie Ernaux. Lige til sidst et par klienteksempler, bare lige hurtigt, inden vi overgår til spørgsmål her. En klient A her, se engang den elementfordeling her. Der mangler ikke noget. Alt er fuldstændig ens, stort set, ikke?
Det er en fuldstændig even Steven person. Og den person er også en, der er fuldstændig selvhjulpen. Man kan der, hvis man går lidt videre, kan man se, at alt er på den østlige halvdel af horoskopet. Det er virkelig et menneske, som klarer sig selv. Og det er der også. Vedkommende har levet adskilt fra sin kone i mange år, og sin søn i mange år, har det aldeles fint med det. Tjener styrken med penge, og er også lidt filosofisk interesseret og så videre. Man går egentlig mere op i at tjene penge, og ikke så meget andet. Har egentlig ikke de store behov på den led. Det er sådan typisk en person, som det er meget svært at finde noget at sætte fingeren på med sådan en klient her. Ikke? Jeg havde mange gange til samtaler. I øvrigt så kan I huske på, hvad min descendant det var en stenbukke descendant, og jeg har ganske rigtig tiltrukket mange klienter, som er forretningsmænd, forretningsdrivende, velhavende mennesker, og ham her var en af dem. En anden klient, den her, han var intellektuel, han var akademiker, men prøv at se, ingen luft. Han var ganske succesfuld i det, men han var bare ikke lykkelig. Altså, jeg kan ikke forstå det. Jeg har jo alle muligheder, og jeg gider ikke det mit job på universitetet. Så kom vi til at tale om, altså okay, det er jo endnu en damptrumme, sjovt nok. Så sagde jeg til, hvornår har du egentlig allerbedst, hvis du går og laver ting? Jamen, jeg har det allerbedst, siger han så, når jeg går og bygger carport og garage sammen med min far og hans ven, hvor vi får en øl engang imellem. Jamen, tal lige om en sol på en tyre-MC. Alt det vand herovre i Eldut kom jo til udtryk ved, at han var meget involveret i noget frivilligt arbejde for unge mennesker og så videre. Så han skulle ikke være akademiker. Ovenikøbet hans eneste planet i luft er Saturn i vandbærerne. Det er jo måske ikke den mest. Altså, okay, man kan nok drive det vidt, og han havde også drevet det vidt. Han var bare ikke særlig glad for det. Han ville meget hellere gå og bygge carporter. Så det er enige om, at det var måske noget, det han skulle bruge mere af sin tid på. Ikke? Bygge nogle flere carporter sammen med sin far. Så elementer, der er i stand til at sige utrolig meget om, hvor man finder sig godt til rette. Lige en hurtig opsummering. Elementerne, de er overalt i vores daglige liv. Vi taler om dem, vi er i vores element, elementerne raser oven i købet også nogle gange, når vi ser vævesigten, og vi bruger dem i personlighedsanalyser, og så selvfølgelig bruger vi dem som astrologer. Ikke? De er selve grundlaget for alle moderne personlighedsanalyser. Og når man finder sit rette element i sig selv, så har man en følelse af gennemgående tilfredshed. Man kan også søge efter et manglende element, men man bliver aldrig helt tilfreds, men så kan man ofte være ret kreativ. Som for eksempel hos Kasper Davis Friedrich og Billie Eilish. Man kan også, hvis man mangler et element, søge det hos andre. Så går man over i noget, der hedder produktioner. Det har jeg ikke vist dig eksempler på, men det ved vi alle sammen, at hvis man mangler noget, jamen så kan man godt søge det i andre. Modsætninger mødes, siger man. Det er jo faktisk igen det her astrologisk sprog på almindelig sprog. Folk ved det bare ikke vel. Når man siger modsætninger mødes, så er det fordi, man forsøger at fylde de huller ud, der er i en selv, så at sige. Det man mangler, vil man gerne have i en partner. Det er så ret typisk jo ikke. Det står bag skidt med det. Den litteratur, der ligger til rum på det kunne I måske tage et billede af den her slide her, fordi der findes virkelig meget litteratur med elementer. Og det, jeg har brugt til det her foredrag her, det er sådan set også ganske omfattende. Det er lige fra Stephen Arroyo til Stephen Forrest, 4 bøger om elementer, og Joseph Campbell, Ken Robinson og Jungs psykologiske typer, Stillhedens fortryllelse og flere andre bøger faktisk. Der findes virkelig meget, hvor elementerne indgår, og det kan man bruge som et livsstudie. Så vil jeg lige, som jeg lovede, komme med et par få bemærkninger om det astrologiprogram, jeg bruger, det hedder AstroPilot. Det er det program, vi bruger hele tiden nu, stort set, både min kone og mig. Det gør vi, fordi AstroPilot er fuldstændig platformsuafhængigt. Det vil sige, at man kan bruge det altså på telefonen, man kan bruge det på Mac, på PC, og når man opdaterer det ene sted, så er det straks opdateret det andet sted, fordi det hele kører online. Det kører så virkelig glat, det gør det. Og jeg har aftalt med Anders Rosendahl, som kører AstroPilot, at dem, der deltager i aften her, hvis I bruger den rabatkode der, NCGR24, så kan I få 30 dages gratis prøvetid, og så 6 måneder med 50% rabat på nye abonnenter, og der er ikke nogen binding. Vi skal bare gøre det inden den 21. november 2024. Og det er et program, der er stadig i udvikling, så det vil sige, at hvis I har idéer til og forslag til forbedringer, så kan man altid skrive til Anders, så kan det være, at han tager det med i sine overvejelser af, hvordan han udvikler programmet. Det er nok det nye, der er på vej frem. Altså det virker bedre end nogle af de andre programmer, vi har arbejdet med i tidens løb. Meget effektivt og meget
altså uafhængigt, at man er ikke afhængig af alverden, ikke? At opdateringer sker automatisk, så man skal ikke downloade nye versioner, det hele kører fuldstændig automatisk. Det er altså virkelig rart. Så den her rabatkode NCGR24, så har I den her rabat, hvis I skulle have lyst til den. Og så blev klokken 21:30. Altså jeg har talt uafbrudt i 1,5 time, så nu kan vi lige nå at spørge, om I har nogle spørgsmål. Eller om jeg har talt jer fuldstændig ned ad stolene. Nu bliver der helt stille. Jeg kunne da godt tænke mig lige at tilføje, at Benjamin, hvad hedder han, til mig, det kan jeg ikke huske, Franklin, som du Ja, nævnte. Og ja. jeg kan ikke lige huske, i hvert fald forbindelse du nævnte ham. Men jeg Det var sad og i tænkte på, forbindelse med, at du får at overgå til elementfordelingen i forskellige horoskoper, og vise ham, at det er en damptrumle, ikke? Det var det, jeg havde fat i ham. ja, han var frimurer jo. Og han udgav en almanak, årlig almanak også. Ja, det er Så rigtigt. Det er rigtigt. han har måske vidst en del om astrologi i virkeligheden, ikke? Han var involveret i alverdens ting, Benjamin Franklin. Han var virkelig en meget alsidig herre. Det var han. Der er nogen, der stiller spørgsmål her. Om rækkefølgen af elementerne har nogen betydning. Ikke rækkefølgen som sådan. Når jeg nævner rækkefølgen i forbindelse med Florian Illier, så er det bare fordi, når jeg ser på horoskop, så starter man i urhoroskopet med ild, og så kommer jord, og så kommer luft, og så kommer vand. Men bortset fra det kan man ikke tale om en rækkefølge, der har nogen betydning. Det kan man sådan set ikke. Man kan tale om fordelingen. Hvor scorer man flest point, afhængig af hvilke planeter der er i elementerne. Men rækkefølgen har ikke en stor betydning, om nogen overhovedet faktisk. Andre spørgsmål? Kommentarer? I har været meget artige, bortset fra at tegne på skærmen. Men det er så godt endda. I må gerne tænde kameraerne eventuelt, så jeg kan se, og jeg sidder sådan lidt alene her med en masse sort skærm foran mig. Ja, det var bedre. Hos mig virker det altså stadigvæk ikke med at kunne tænde kameraet. Ja, men nu må man gerne. Ja, det må jeg gerne, men jeg kan ikke. Når jeg prøver, Så du så kan siger den, det. Andre kan godt nu, jeg ved ikke, hvad det er. Okay. nå, det ved jeg ikke. Og det var rart at se, der var lidt liv. Det var godt. Der kommer lige et spørgsmål mere, jeg tror lige et øjeblik. Du kan heller ikke få kamera på. Nå, det er ikke noget ved. Der er nogle gange, der er lidt problemer med de her kameraer her, åbenbart. De af jer, der ikke må se det hele, eller har lyst til igen, I får selvfølgelig sætte et link. Altså alle, der var skrevet op som deltagere, får tilsætte et link til YouTube, og det har vi formentlig allerede i morgen, ifølge Monica. Ikke? Så det er jeg ret sikker på. Ikke et sidste dørhåndtag spørgsmål, som man kalder det. Der var lige... Jo, Lisa. Ja, kan du høre, hvad jeg siger? Ja, jeg hørte klart og tydeligt. Ja, det er bare fordi, jeg kan heller ikke få kameraet på. Så. Nå. Jeg vil bare lige spørge, som du siger, Jung, han arbejder med de 4 elementer, og så arbejder han med introvert, ekstrovert. Jeg ved ikke, om man kunne sige, det var yin og yang måske. Men har han overhovedet nogen berøring med altså de cardinal, fixed og mutable? Altså med de 3, jeg ved ikke, hvad hedder Ja, kan det er kvaliteter? ikke hans typologi, men ellers har han var jo astrolog, ikke? Så Jo. ja, det har han sandelig, men ikke i typologien. Altså, og han nævner ikke selv elementerne. Jo, han gør det ganske kortvarigt i en linje i bogen Psykologiske typer. Så Ja. det der citat, jeg kom med, det er jo mange år efter Psykologiske typer, hvor man så siden har teoretiseret lidt om, at han var jo inspireret af de 4 elementer. I 21 var han bare ikke klar til sådan noget direkte og indrømme det. Nej. Men nu tænker jeg også bare, om han så havde lignende begreber, som så dækkede over de her 3, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Jeg har faktisk en hel liste over begreber, Lisa, hvor man kan sige, at man kan oversætte Jungs begreber til astrologisk. Og det er alt lige fra komplekser til introvert og ekstrovert og arketyper osv. Det kan man faktisk oversætte til astrologisk, og det gjorde han. Han har bare ikke skrevet det officielt. Man kan finde det i hans skrifter, men det kræver, at man fører den bog, der Jung og Astrology, hvor alle hans udsagn om astrologi er samlet på 200 sider. Ja.
Det kan Og man. det er bare, når man arbejder med det selv. Jeg arbejder også rigtig meget med elementerne. Jeg arbejder faktisk lige så meget med de tre. Altså i min Ja, det gør jeg også erfaring selv. er de lige så vigtige faktisk. Det gør jeg også selv. Det her var et eksperiment for at se, hvor langt man kan komme bare med. Ja, klart. Men det er super interessant. Må jeg spørge også, hvordan forholder du, altså hvad kan man sige, når jeg arbejder for eksempel med skorpionen, så arbejder jeg med det som fast vand. Altså jeg har lidt kastet tegnene væk, om man så må sige. Arbejder du fortsat med tegnene også? Altså forstår du lidt, hvad det er, jeg sådan Ja, altså, det gør jeg, men jeg er lidt hen i retning af det du også gør, ikke? Altså, man kan sige, jeg betragter tegnene som arketyper, ikke? Altså i jungiansk forstand. Så man kan sige, der er 12 arketyper der, ikke? Men det er blevet mindre vigtigt for mig, vil jeg sige, med ordene. Det er det. Ja. Det er det. Må jeg så spørge et sidste spørgsmål? Nu nævnte du selv sådan præsokratisk filosofi og elementernes, hvad kan man sige, altså tilhørsforhold til den tankeverden, eller hvad man skal sige. Altså hvornår er den, kan man sige, hvordan skal jeg sige det, er elementerne ligesom hoppet over i astrologien? Ja, det er et godt spørgsmål, for det skulle jeg faktisk have nævnt. Det er nemlig samtidig med en p-dobbelt omkring 500 før Kristus. Det er stort set samtidig, der bliver det inkorporeret i astrologien. Aha, okay. Og det er grækerne, der gør det. Det er jo grækerne, der får formuleret den babylonske astrologi og får det sat på de, hvad skal man kalde det, formler, som vi kender i dag næsten ikke. Og det kommer faktisk ind stort set fra starten af. Okay. Jamen, tak. Velkommen. Spændende. Tusind tak for et spændende foredrag. Jeg kan sige, Karolina, du er on-mute. Vil du gerne spørge om noget, Karolina? Nej, jeg prøvede bare at få både min kamera og min audio på. Nej, jeg har ikke noget begavet spørgsmål, men jeg vil takke, så kan jeg tage tilfældet i agt og takke, Henrik. Okay. Det var virkelig inspirerende. Velkommen. Okay. Tak for en god aften. Yep, selv tak. Okay. I think, Monica, we have run out of questions. Yeah. Okay, Henrik, I think it was very interesting. I don't really understand it, but I see your slides and they look very organized as always. And I see a lot of participation. Hopefully I can get the translation. Well, thank you very much, Henrik. And the name NCER, we thank you for all the job that you're doing for the NCER there in Denmark. And we thank you all the participants to be with us today. Thank you very much, Henrik. Thank you, Monica. See you next time. Okay. Tak for i aften alle sammen. Tak for i aften. Okay. Hej hej.